Nu vil jeg gennemgå neuronets opbygning, som er en nervecelle, 3 nerveceller, som er den centrale del af nervesystemet. Den er opbygget ved, at nu tager det fra en ende af 1, 2, 3, at vi ser de her arme, som kaldes dendritter. Dendritter, det kan man sige er cellens antenner, det her. Nervecellen modtager signaler fra andre celler. Når vi går videre til turen, så har vi en cellekerne, der sidder her. Den ses også på de andre to. Nummer 3, der har vi selve soma, som er selve cellekroppen på alle 3 celler, vi ser her. Nummer 4, det er axonet, som fører signalerne videre til de andre celler. Nummer 5, det hedder en myelinskede. Det er fedt. Størstedelen af fedt, som hjælper nervecellerne til at komme meget, meget hurtigere fra den ene til den anden. For når nervecellerne kommer hertil, så hopper den, og det effektiviserer signalerne. 6'eren, herinde i midten, der sidder de her natrium-kalium-kanaler. 7 og 8, det er endeknopperne. Det er her, der sker synapsen, som jeg vil komme ind på en anden video.